Hej og velkommen til min tutorial. Jeg vil vise jer hvordan I installerer webspil. Og til at starte med skal I have et sted at hoste jeres hjemmeside. Og jeg har valgt at bruge symic.com, som er et gratis sted at få hoste hjemmeside. Og jeg vil starte med at lave en hjemmeside, som vi vil kalde random for the win. Og det er stort set lige meget lige her nu, for at vi tager det. Og så vil vi vælge password. Very good. Så agree med alle tre og skrive det her fucked up kodeord. Er det bare mig, eller er jeg blandt? Jeg tror jeg det er. Godt. Come on! Sådan. Og det er så vores hjemmeside, det der. Okay, det næste I skal bruge, det er et FTP-program. Og der har jeg brugt FileZilla, som er gratis. Og her skal I så downloade FileZilla Client. Og når I har gjort det, skal I ind og downloade webspil. Og den her tutorial er til den nyeste webspil version. Så det vil sige den her webspil 2.2.2a. Og det er også til gaming hjemmeside. Den downloader I. Og når jeg har gjort alt det, vil I åbne jeres FTP-program. Og skal I bruge jeres FTP-information. Og i den her sag vil det være den her, der er jeres værtnavn, hostnavn. Og pronavn, det vil være random for the win underscore s whatever. Og så password, det var så det jeg valgte. Og port er 21. Og så tilslutning. Sådan. Okay. Og I vil så slet den her fil, for I skal ikke bruge sådan noget. Og derefter skal I lægge jeres webspil ind. Og det har jeg så liggende her. Nej, først vil I åbne den her MySQL. Og der kan I bare bruge Notepad til at åbne med. Og her skal I så igen putte alle jeres. Og er det rigtigt? Vi skal lige ind og lave en database inde på symic.com. Så vi skal logge ind på hjemmesiden. Logge ind på hjemmesiden. Men I kan i hvert fald lige imens I vil godt lægge jeres webspil ind. I kan altid lægge den af MySQL ind efter. Så bare lægge webspil ind imens I vil lave det andet. Godt, så lader vi den køre i baggrunden. Nå, men så vil vi så logge ind på vores hjemmeside her. Hostet hjemmeside. Og goddammit. Well. Nej, jeg har ikke glemt det.
fucking nu, mand. Tilbage. Ja, det er i orden nu. Sådan. Okay, så vi så gå ind i database. Halløj her. Very good. Og så vil vi så lave en database her. Kalder det bare nummer 1. Og en bruger. For helvede. Okay, nok. Kalder vi bare det der. Og kodeord. Og vi skal lige huske at trykke create, inden vi laver noget. Godt. Så skriver vi arm igen en gang til her. Og create også en user. Der. Hvor fanden. Ja, der skete jo så ikke så meget. For fanden, så prøver vi en gang til. Godt så. Skills. Nej, vi gider ikke gemme. Nej, for kom nu videre i dit liv. Very good. Og så skal vi så også lige have sat, eller prøve at vælge vores nye bruger der til at være administrator til vores database. Ja, så er det gjort. Hvor langt er I nået? Der mangler stadig en masse filer. 1700. Så jeg stopper den lige, og vil så komme tilbage, når de er overført. Så er jeg tilbage igen. Lige til at starte med nu, der skal I ind og åbne den der MySQL-fil, og så skal I fylde de rigtige informationer i. Jeres host, det er jeres hjemmeside, hvad den hedder. Og user, det er ikke jeres profil til hjemmesiden, men det er den profil, jeg lavede til databasen. Så det vil sige 138829 underscore armnik, og password, det vil være password til den bruger, jeg lavede til databasen. Og databasen, det er jo så det her random for the win underscore zxq underscore nummer 1. Når jeg gjort det, vil I så save det og lukke det ned, og så vil I så overføre den, når den engang er færdig her. Jeg sagde godt nok, at jeg ville vende tilbage, når den var færdig, men kunne jo lige hurtigt vise det her til. Så. Nå. Ja, men så vender jeg tilbage, når det er overført. Endnu en gang. Så, og det passer næste gang. Den gang er det rigtigt, så ses.